Halløj, og velkommen til. I dag der bygger vi simpelthen en domstol. Men inden vi går i gang med det, så har jeg lige ved at ødelægge deres gang. Eller ødelægge. Jeg har lige rykket de her fire bloks. Fordi det er sådan, at jeg skulle ind ned ad vores egen gang. Og der jeg er ud fra det i Bimse, der har fjernet vores portal til end. Sådan, vi skal bruge den her vej. Og hvis han så gerne vil have, at vi skal bruge den her vej, så gør det bare det. Det skulle ikke betale diamanter for, at han ødelægger vores portal. Det kommer ikke til at ske. Så jeg har lige rykket de der blocks herover, så kan man frit gå igennem nu. Så der skal de faktisk ret ligegyldige. De kan få to sticks. Værsgo. Ja. Så er vi klar til at tage i end, hvis vi gerne vil det. Så har jeg lige lukket Bims af, fordi det er det, han brugte til at blokere portalen af. Ud af han selvfølgelig også fjerner den helt. Så ja. Så nu kan vi komme i end igen, hvis vi vil det, vi vil. Den er lidt længere hernede af. Det behøver jeg ikke lige nu. Det synes jeg bare lidt uvigtigt, at det lige fik fjernet det her. Men ja, vi har bygget en domstol, som der skal bruges noget af, at ja, der er noget beef rundt omkring, blandt andet noget med vores gangs her og sådan nogle ting. Og det, den er blevet lidt voldsom. Og ja, vi byggede den, og så stoppede vi, fordi det blev sent. Og så Saki, han byggede lidt videre på den dagen efter. Så jeg klippet lidt det hele sammen, og så kan vi lige tage et kig sådan på det aller, sådan på domstolen til allersidst, hvordan den er blevet nu. Den er ikke helt færdig nu, men det er sgu tæt på. Så ja, der kommer nogle klips her. Det kunne være sjovt nok at have både det blå og orange, ja, i bygningen. Jeg skal være, jeg synes, det er den så basic bitch ud med det der concrete. Vi kan sagtens skaffe noget. Ellers kan vi lige prøve det, bare lige, hvis der vi tager her, lidt af kælder, hvis der er Amy ikke har. Og så bare de 10 minutter eller sådan noget. Nej, en fortune pickaxe alle sammen. Ja, er det mine diamonds, ja, det her nu? Wait, what? Ja, det tror jeg. Sagi, der var aldrig nogen, der skrev ind i en konkurrence, men der var en konkurrence, hvor alle gav en diamantblok, og så den, der skaffede mest kover, fik lov til at få en i sådan. For fuck? Ja. Hvorfor holder I mig ude? Er I bange? Ja. What? Så ej, nej. Det der ikke, det kunne jeg have gamlet væk. Men er den egentlig blevet fikst? Jeg synes, det lyder som en god idé. Kan det være med den øverste? Ah, hun har ikke set. Den er stadig fikst. Jeg har godt nok også brugt nogle blocks på Netherite. Så har du er lidt rig. Har du lige købt noget? Ej, det gjorde jeg i går. Ah, okay. Fund ud af, hvem den skyldige er herinde. Jeg tror, det var Liva. Som spillede på Anders' account, eller hvad? Ej, to be honest, ja, det er også lidt din egen skyld, når du har sådan, altså, lavet så meget redstone, og der var ikke en eneste torch. Jamen. Jeg kommer gående lige så stille forbi her den anden dag, for jeg vil bygge shop. Og så kommer der bare en creeper ned fra taget. Jeg nåede så bare, jeg hørte bare lyden. Jeg er ikke så god til det der med lys. Jeg synes faktisk, det er grimme. Jamen, så må du jo sætte noget lilla carpet og putte noget glowstone under, eller et eller andet. Jamen, jeg var ikke lige nået der til middel. Det er det, under altså, konstruktion stadig. Ja, det må man da sige. Ja. Ej, det var mere sådan lidt underligt, at personen ikke skrev, hvem det var. Oh. Men hvis det var Liva, så giver det også lidt mening. Fordi hvorfor spiller hun herinde? Men var det ikke Anders? Nej, det var vist Liva. Liva på Anders' account. Ja. Man kan godt bygge den sådan lidt. Så man fjerner nogle af de træer her uden ja, over Bedunas Axolotl farm. Som ikke er en farm, men en shop. Hvad er oven på den? Ja. Det kunne faktisk være cool nok. Ja, alle tror, det skulle flytte ud. Vi bare fjerner træerne. Ja. Og sådan, den ikke kommer for langt væk fra spawn. Men altså, skal vi så... Hvis tre af jer skaffer quartz, og en begynder at fjerne nogle af de der burst-træer måske? Efter, jeg skal nok prøve at finde quartz. Yep, jeg er også på quartz-holdet. Og jeg fjerner træer, så. Altså, okay. Jeg kan have mad med. Har du fået din første død, Damish? Ej, nej. Jeg synes stadig, det tager lang tid. Han har givet møder til Bimse. Derfor han døde så mange gange i dag. Ja, jeg tror helt sikkert ikke to timer for en dying. Offhand, da vi skulle nok ind og drage. I tilfælde af, at jeg var død. Ikke endnu. Nå, jeg dør jævnligt. Ej, jeg har også stået et par gange. Så der, vi står ikke show me. Så har Anders en rage-skyldet dag efter, han døde sin zombie. What?
Han døde i går. Hvordan dør man til zombie? Han fløj ind, fløj ind i væggen i går. Og den, der får mine flest quartz, får alle køles diamanter, han lige har fået. Wait, what? Ja, det var faktisk aftalen. Ja, Kønne, du var lige AFK, men det var det, vi snakkede om. Hey, what? Altså, jeg har... Du sagde okay til det, da du kom tilbage. Nej, det synes jeg ikke lige, jeg har sagt. Uheldigt tidspunkt, jeg lige skal spise på. Simpelthen. Lige midt i arbejdet. Selv når du selv kan vælge, selv når du spiser, så er det... så det er ret uheldig timing, kan jeg godt se. Ja, lige der, hvor der skal blive sådan en masse dirt. Det er rigtig træls. Nej, så kommer jeg lige tilbage til alt det spændende. Det var heldigt, hva'? Velkommen tilbage, Sanki. Skal vi finde ud af, hvordan vi kommer over egentlig? Altså, hvis der er en bro fra Bedunas B-shop, måske? Der er der plads i hvert fald. Ja, så lige rundt om den der lille sø eller sådan noget, ikke? Jo. Ja. Nej, men jeg tror godt, den kan blive rigtig pæn, ja. Jamen, det er det, man kunne pynte lidt op. Så vi beholder søen? Ja. Ja. Så må vi bare lige gå lidt tættere på kortvæggen derhen af Doom. Det er fint. Og det er smart, hvis vi mangler quartz, så kan vi bare tage det over. Men det er faktisk ikke det hele, der skal være der. Der skal være noget andet, men lige nu er det bare en quartzvæg. Nå, outline, hvad... Altså, så, hvad udover quartz og kover, hvad bruger vi ellers? Okay, det der passer godt til... Prismarine passer meget godt til quartz, men jeg ved ikke, om prismarine og kover passer godt sammen. Hvis det er, at det bliver sådan meget... Både taget og outline bliver lavet af det. Ja, så skal det være den mørke prismarine. Ja, vi må kunne sætte et eller andet ovenpå, eller skrive et eller andet på den, eller sådan et eller andet også, ikke? Kan vi ikke bygge en stor hammer? Kan vi lave sådan en lille miniskala eller noget, bare lige sådan 5x5, bare lige for at se, hvordan tingene ser ud sammen? Okay. Men bare for at lige få en idé. Ja, jeg kan lide det. Det tager med en grimt hus, vi får bygget os her. Ja, men det er bare en, det er bare en test. Yep. Så er vi færdige nu. Så. For det projekt. Jeg dømmer 10 for ret. Mugt. Okay, hvis du nu... Ja, det er lidt svært at se, når det ikke er blot jo. Den ender sig allerede, den her. Så jeg kan... Nej, jo ikke. No mind. For mig er det ikke. Det er mig, der er blind. No mind. Den kunne man godt lave af kover, jo. Det kunne man sagtens. 20 stjålet. Wait for søren da. Der står lige kigge. Det er angrebet, er det mig? Det var mig. Er det ikke, det er Kønne? Står du og kigger? Du kigger på skolen. Jeg kan bare høre, det kunne have gået pisammerne galt, det der. Før jeg lidt, der jeg får lavet en show me. Skal vi lige starte? Skal vi starte med stolper nede foran? For det tror jeg, det er nemt. Det kan vi næsten ikke fuck op. Det siger du. Ah, trust. Nu smadrer vi lige det hus her. Ej, det har vi brugt så mange kræfter på. Ej, og den her blok, den tager bare et oversmadret. Kønne, hvorfor skulle der være så meget at tage? Altså? Jamen, det skulle, man skulle lige kunne sætte sig ind i det. Stærkt. Jeg var lige smadret døren med en pickaxe. Hvor mange stolper skal vi have? Er det 3? Er det 4? Er det lige antal? Er det ulige antal? Er det... Det skal være lige antal, for der skal være en dør i midten. Ja. Det er godt ting, det der Kønne. Ja. Og vi bare skal have stolperne med. Det går, vi bare skal have dem som en. Hvis vi ikke skal lave sådan en stor bygning. Ja, jeg tror, de bliver kæmpe værd, så er det sådan. Ja, det gør de. Nej. Jeg kan bedre lide den mørk. Kan du bedre lide den mørk? Ja. Altså, jeg synes, det ser lidt bedre ud med den lys. Men jeg kan heller ikke lide den lys. Jeg ved det ikke. Åh, nej. De er back. Jamen, det er mig, der er min tur til at sove nu. Det får du ikke lov til. Jo. Believe. Jo. Jeg ramte ikke. Hvordan du får lov til det? What? Det var lige gamer. Bag dig. Neo kalder de mig. Mhm. Wait. Stærkt det der kunne. Det var ikke meningen, der sad sgu da lige fast. Kommer også til at lave en spider farm her lige om lidt. Ej, det lyder ulækkert, når man tager det der på. Ja. Holy shit. Det er bedre. Kan man stadig lave det der, sådan, så den går... Nå, så kan man ikke rigtig gøre sådan, så den går op mere, fordi... Nej, det kan du ikke rigtig. Det, jeg synes, det ser virkelig godt ud, når man sådan flyver lidt væk. Kniver øjnene sådan helt sammen.
Nej, men sådan overall, når man flyver lidt væk, så altså, det ligner det, det skal lige. Ja, det ser godt ud. Jeg skal tænke lige bruge noget hjælp. Hvad, op bag ved taget, hvad skal der være der? Fordi quartz, det bliver lidt meget, ikke? Hvis kover. Det skal være hvidt. Kover. Ja. Men skal det være orange eller blå? Blå. Altså på taget? Jamen, det er ikke selvfølgelig taget. Det er sådan en plade om i, der i midten af trekanten, right? Jo. Ja, man kunne godt lave det orange. Jeg ved ikke, om der er plads til manden dog, det skal jeg lige tjekke. Men så kan jeg lave ham i blå. Jamen, jeg prøver lige at skifte det hele. Når du der, når jeg tænker, hvad fanden er det der for en lyd? Men hvad? Hå? Hvor damis med, med spejlglas. Jeg kan godt lide det der. Jeg ved ikke helt, om det bliver lidt for meget med det her. Det er sådan bare sådan det er der. Det er meget bedre at kunne det der. Ja. Jeg er stolt, at den ikke er så tyk nemlig. Altså, det ligner lidt, at det har fået fødder. Ja, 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 det gør det. Sådan lidt insekter. Vi er godt. Okay. Jeg kan godt lide den der her og her. Jeg er i dag. Jeg tænkte, her og her ser fint ud. Men, ja. Jeg satte den stærk. Wait, hvad jeg ser, jeg rammer lige for en hammer nu. Ligesom at der er slet ikke plads til ham manden. Nu prøvede jeg lige at placere den udenpå, det ser jeg håbløst ud. Vi kan også bare at lave en hammer, der går sådan på tværs. Åh, ja, men jeg laver det lige en to høje hammer. Jeg ja, okay. Den skal nok blive pæn. Det ser godt ud, så jeg synes bare, vi skal beholde ham. Hvad er det for en kringle, du har lavet der? Jeg ved det ikke. Ja, det er faktisk, jeg kan faktisk godt lide det der. Det er sådan en lille dødning i hovedet, ligesom om du kommer ind, nu dør du. Ja. Den er god sag, den beholder vi. Ja, det kan det lige den der emoji, man, der er på telefonen med den der alien, den lille en. Den er håbløst. Det ligner lidt Discord. Ja, det ligner lidt Discord-logo, det er rigtigt. Jeg synes, den var sød. Den er død. Den var sgu da mega cute, den der. Jeg synes, den er lidt... Wait, den er håbløst. Hvad fanden har du lavet? Er det trapped or snar? Altså, jeg stemmer for Discord. Ja, det synes jeg også, der er pænere. Ja, altså, hvis den ikke er der, der ikke, så bliver den der bare ikke. Nej, den er pæn. Tak. Jeg kan godt se det. Ja, det kan jeg også godt. Vent, jeg har faktisk en lige. Jeg ved ikke, om det er pænere, der gør. Og det kommer tættere på vægten. Mhm. Så, nu kan jeg være useful igen. Nu har jeg brugt 20 minutter på det der. Så der er sådan nogenlunde terraformet nu. Og det er vi i gang i. Det er måske ikke det vigtigste. Ja, altså, så har jeg ikke noget at spise igen. Ja, rapper. Går der ikke noget igen? Vældig. Nej, stop. Stop. Wait. Det går sgu da igen. Vi kommer på gang og kan se med sin pickaxe. Let's go. Tak, ja. Du var bare rundt som mulve op der nu. Hej. Velkommen til. Whack-a-mole! Nej, stop! Tak. Jeg ved sådan en ting nu. Ja, der sidder sådan en anden... Der skal være sådan en jury. Ja, men allerførst skal der bare være, at der skal være forsvaring. Og anklager. Ja. De har vel været sit bord, der sidder. Ja. Ja, det er vigtigt, at de har været sådan et sted, fordi ellers så slås de. Ja. Ro i salen! Øve kølle! Dolph, der var bedre, ikke? Hvorfor er der ikke flodheste i Minecraft? Hvad er det for noget? Ja, det er sandt. Jeg brændte på bålet! Oh my god, der er mange monstre nu! Holy shit! Det ja, Trine, der er først. Oh, der er en creeper. Hvor var der en creeper? Panik! Dernede. Jeg skal ikke den. Og der er... Det er lige dig, Damis. Ja, jeg tager ham. Angry! Kønner også hopper ned. Ja. Kønner har ingen andre steder vinger på. Okay, der er shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Fremad! Er det kønner... Eller det er Bimse, der er minet hernede. Når der ikke er lyst op. Slokker du, Katrine, sådan der? Ja. Ja, der var lige hul i... Wait.
Og det, jeg tænkte, hvad fanden, hvordan kom den fra? Jeg slet ikke set, du var. Nej. Nej. Hvorfor er det den sværste blok, jeg nogensinde har stået i mit liv? Oh, wow. Ja. Hold da. Ah, nu godt. Han prøver lige at snige sig ind. Det. Hvad tænker jeg at stå ovenpå? Wait, nå, Bimsa han er lige. Nå, ja. Så er det Amis, lad mig hænge dig. jeg er lige hjemme i min egen base lige nu og hente glas. Kønne. Hører jeg? Nej. Stod på spil. Du står ikke på den, kønne. Jeg gør det. Det. Wait. Gør du det ikke? Wait, what? Mhm. Ah, smart, ja. Aha. Så døde jeg. Og så græd vi alle sammen. Rit, ja, det er sørgeligt. Der er kage i min base, hvis det skal fejres. Okay. Men kan han fikse det, tror du, eller skal vi en anden til det? No! Nej, noget. Ikke lige endet i hullet endnu. Men jeg kan altså ikke lige kæmpe lidt mere med ham, fordi at jeg skal have noget XP til mit armor. sådan virkelig kritisk. Det hele er rødt. Okay, kom op her. Jeg kan ikke finde noget. Den gider ikke. Var jeg ikke? Wait, what? What? Come on, buddy. Du kan godt hoppe op der. Nej. Jeg er virkelig dårlig til at komme op af mosblok. Tak. Kønne. Wow, infinite direct fire. Hvor var der direct på dig? Hvordan er det, man kommer til XP fra den? Ja, du skal nord. Nej, det prøver du ikke. Jeg vil gerne høre kønnes svar. Du tager ned ad østgangen, og så kommer der et skilt lidt pludselig til på højre hånd, hvor der står Eastgang Indportal, og så... Du smider to diamanter i kisten i nordgangen. Det var fandme, var det der kønne? Ja. Men jeg tænkte, hun har ikke skadet den. Håbede jeg, for det kunne hun have. Jeg har skadet den lidt. Nå, okay. Hvordan man healer skeletter, er det med... Det er bare healing potions, så er det de glæder mig. Åh, nej. Nej, men det er med, at man skal bruge... Er det weakness potions for at heal dem? Nej, damage. Damage potion, okay. Ah. For damage! Jeg kan virkelig godt lide det der gulvet. Det var ikke mig, jo. Kan du flyv! Kan jeg ikke. Davis! Oh my god. For helvede, Davis. Du har set, hvordan jeg strugglet før, jo. Det var en på min egen gang. Ja. Yeah. What? Tak, hvorfor gør du det med ham? Var dig, der gjorde det? Sagi! Selvfølgelig uheldigt. Så min ting, hvordan er det lige... Kan jeg få mig igennem? Jeg har mange gange været nede hos... Kønne her. Det er bare... Det er bare noget. Kan I ikke bare sætte en båd? Nå, jeg vil ikke. Jeg vil lade. Wow. Hallo. Er den her en båd nu? Hvorfor lukker I mig endelig pludselig? Jamen, sådan er det, de er toxic jo. Jamen, vi fik testet, at Bent han virker, så det er jo altid noget. Det er godt lige, for det er på det rene, ikke? Jo. Ja. Altså, vi kan godt finde på et andet navn, men det var lige det. Ej, Bent er godt. Toxic. Og det er da mine egne medlemmer. Åh, der creeper! Jeg havde ikke lige hænderne på tastaturet der. Bent er lige.
Hvor er der et monster nearby her? Åh, oh, jeg tror, der er monster hernede. Ah, selvfølgelig. Ja. Jeg tror faktisk, det er en talt, fordi man ikke... Hvor gør vi en lidt herovre? Jeg prøvede ikke på noget der. Nej, det kunne jeg godt mærke. Det gør jeg heller ikke. Nede er right OP. Dang it! Hvad er chancen for, at man ikke bliver knockbacket? Det ved jeg faktisk ikke. Der blev du. Og det er bare, når man holder shift i bånd, så kan man ikke blive knocked. Nej, jeg blev knocked. Hvad er det, om jeg gør sådan her? Sikker vinger på at kunne have fuld nederlight. Der skete ingenting. Ingenting. Det er så fedt at rejse mig, tror jeg. Ja. Ah, okay. Jeg er sjovt nok ikke lige ha. Noget til nu. Ej, der er noget galt her. Hvad? Hvad så? Jeg bliver ikke knocked, jo. Nej, okay, jeg bliver knocked, men jeg sidder bare fast ude på kanten. Det er noget hacks, det her. Ja, det er det faktisk lidt. Hvad når om? Det kan godt være, jeg også holder pause. I orden. Goddag. Vi fik lavet en chat i hvert fald. Det gør vi. Så den er ikke helt færdig. Der var der lidt sådan undertaget her og indenfor selvfølgelig. Men... Og der fik svækkene og... Nedenøden og flere måder, man kan dø på ned igennem bedrock. Ja, ja. Work in progress. Jeg tænkte lige, at taget ikke må være den der farve. Det må det selvfølgelig godt. Og prøv at den er i gang med at skifte. Ja. Hurtigt. Den har stået her længe. Jop. Det var simpelthen det for, ja, byggeriet, kan man sige. Men inden vi går ind og ser på det færdige resultat, tænker jeg lige, at vi lige skal se, om der er blevet solgt. Der er ikke blevet solgt dem her. Ikke siden sidst. Der var en i forvejen. Der er til gengæld blevet solgt lidt. Der tror jeg, der var solgt 4 først, eller 3. Og så er der solgt 5 mere. Okay, ikke dumt. Hvad med Obsidian? Der er solgt en lille smule. Jeg tror, jeg puttede 3 i. Nej, puttede jeg nogen i her? Jeg kan ikke huske. Jeg har det med at putte lidt diamant i, så det ligner, der bliver solgt noget. Men jeg tror også, der er blevet solgt noget. Jeg er ikke helt sikker. Så jeg kan godt lide haps. Og så vi tager også lidt dem der. Og vi tager egentlig også bare lidt den der. Så har vi det hele, så putter vi det her i. 32 blocks har vi, og E11, så det er 33 plus 2. Ja. Yeah. Burde lige fylde det her op. Det kan vi egentlig godt lige gøre. Nu har jeg jo så mange. Så, bip. Så er der nok til folk. Obsidian, det... Har jeg liggende eller andet, så det finder jeg senere. Det er ikke så vigtigt lige nu. Men domstolen, som jeg måske kommer i efter at have ødelagt deres vej, men så må de lade møllegasportal. Altså, det er lidt deres egen skyld. Eller, det er Bimses skyld, højst sandsynligt. Når det er Damis' shop. Okay, men som man kan se, nu skal vi lige op og flyve. Det er rigtig godt, at lyse. Så kåret, det er lige stille begyndt at oxidere. Hvorfor der... Fisherplate her. Okay langt, og så har sagtens jeg lige fikset det sidste. Jeg ser mig i hvert fald igen, den er nok ikke helt færdig. Jo, det han har fandme med i gang i mellemtiden, okay. Og han brugte faktisk det der symbol, okay. Jeg lavede det der symbol. Jeg skulle forestille sådan et paragrafsymbol. Det synes jeg rigtig gør. Det har han faktisk beholdt, det her regn med, han vil lave om. Okay, det er nok. Men sådan ser det ud indeni, der er blevet lavet det om her også. I forhold til, hvad vi har lavet før. Men der er simpelthen en galge. Som, hold da om til det der nu. Ah, smart. Som, jeg skal ikke ned i den. Fordi den, hvor er det vand dernede nu? Eller så lader det bare sådan ned. Nå, den følger til bedrock. Og jeg er åndet igennem verden, så der kan man dø. Ah, det er faktisk pænt det, og det kan jeg godt lide. Og så er det her, man kan sidde med en hammer, som... Den er måske ikke... Den er ikke færdig nu, tror jeg. Okay. Og så putter Dannebro på. Ej, det er fint. Det kan jeg godt lide. Hvad er herovre? Er det også bare for at gemme lys, eller hvad? Ja. Det er faktisk blevet pænt indeni. Jeg var med til at... det var bare uden, jeg optog. Men jeg var med til at sådan, bygge lidt af det her indeni efterfølgende. Men jeg gik igen. Og der er også bare lys. Okay. Fordi det magtede jeg ikke lige. Jeg havde ved grænsen, så jeg
Jeg skulle have en lur. Simpelthen. Og så skulle jeg også have en kælder. Jeg ved ikke, om den er, hvor langt han er kommet med den. Nej, den er ikke helt færdig. Man kan se røret her. Man kan så vidne, at de faktisk rører ned, måske. Men så er det meningen, at der skal forskellige måder at dø på hernede. Som det er sådan, man kan lave på længere sigt. Det er ikke noget, der behøver at laves nu. Det er noget, der er ved Luna Shop, selvfølgelig. Ah, okay. Wait, er jeg fanget nu? Nej, det er ikke. Okay, vi er good. Men ja, det er for den her video. I har nok set det allerede, måske på Sakis kanal eller sådan noget. Men som sagt, Pondus, det er ikke lige... Altså, det er ikke første prioritet for mig. Det er stadig Fortnite. Så ja, der kommer en video her og der, men det er ikke noget, der kommer så ofte som sådan. Så. Men hvis jeg kunne lide den alligevel, så må jeg meget gerne smide en like og abonnere på kanalen. Det vil jeg gerne stå pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Hej!